Her i workshop 5 har man mulighed for at sidde og arbejde med nogle af de faciliteter, som Google stiller til rådighed. Jeg har udvalgt nogle enkelte apps, som bliver gennemgået her, men man kan også prøve at efterfølgende arbejde med nogle af de mange andre muligheder, der er. Så det, der bliver fortalt lidt om her, det er Google Docs og Sheets og Slides og tegninger. Og selve programmerne, dem kender man egentlig fra Office-pakken, fordi det er jo bare at lave et Word-dokument, eller lave et regneark, eller lave en PowerPoint, eller lave en tegning. Men det vi skal prøve at se på, det er, at der er nogle fordele ved, at man faktisk kan dele dokumenter og fælles udfylde dem. Hvis det er sådan, at man skal ind og udfylde i en andens Google-dokument, så behøver man faktisk ikke at have nogen Google-konto, men hvis man selv skal oprette et dokument, så er man nødt til at have en Google-konto. Og hvis ikke man har sådan en i forvejen, så kan man gå på gmail.com, og så kan man oprette en Google-mail. Så vil jeg også fortælle lidt om den app, der hedder Google Analyse, som er et lille program, hvor man kan lave spørgeskemaer. Så når man går ind på sin Google-konto, hvis man lige har oprettet den, så kan det være, at det her det er første side, man kommer ind på. Men egentlig uanset hvad for en side inde under Google, man står på, så vil der i hvert fald heroppe i hjørnet være sådan 9 kvadrater her. Og her der kan man vælge, hvad det er for nogle apps, man nu vil arbejde med. Og hvis vi starter med at tage den, der hedder, nu kommer jeg til at trykke på blog. Her, hvis vi har den, der hedder Docs, så kommer man ind her, og så kan der et lille plus hernede, og så kan vi lave et dokument, som man kunne kalde test IT. Og så skriver man et eller andet her. Og udfylder ligesom et helt almindeligt dokument. Og så det, der er fordelen her, det er, at man kan gå op her, og så kan man dele det. Og man kan enten dele det ved, at man simpelthen inviterer nogen, ved at skrive deres e-mailadresse her, så kommer der en e-mail ind i deres postboks, og det behøver altså ikke at være en e-mail-konto eller en Google-konto, det kan være en hvilken som helst e-mailadresse. Og så kan man vinke af her, om dem man nu har sendt til, om de skal kunne redigere i dokumentet, om de udelukkende skal kunne kommentere, eller de sådan set bare skal kunne se dokumentet. Man kan også vælge, og i stedet for at få det hedder link til deling. Og her kan man så også vælge at sige, at alle de, som har det her link, kan de nu redigere, eller kan de kommentere, eller kan de bare se dokumentet. Så hvis man fælles skal skrive i et dokument, så skal den stå på redigere, og så skriver man kopier link, og så siger man udfør, og så kan vi da lige se, hvordan linket det kommer til at se ud. Ser sådan her ud, og så har andre altså også mulighed for at klikke på det her link, og så kommer man ind, og så skriver man alle sammen i det samme dokument. Og den facilitet er der sådan set uanset om man opretter et Google Docs, eller et regneark, altså Sheet, eller Slides, PowerPoint, eller om man er i gang med at lave en tegning. Så kan man sidde og skrive videre på det samme dokument. Og ændringerne her bliver hele tiden gemt. Man kan se her, at alle ændringer er gemt i drev. Så hvis jeg går tilbage her og kigger, så har jeg nu fået lavet et dokument, og her vil de forskellige dokumenter, jeg har lavet, så komme til at ligge. Og så kan de selvfølgelig hentes fra en hvilken som helst computer. Den anden facilitet herinde under Google, og det skal siges, de andre muligheder, altså Sheets og Slides, det kan man simpelthen direkte vælge herinde. Så hvis nu vi for eksempel har et regneark, så ser det altså ud præcis ligesom det gør inde under Office-pakken. Og hvis man går en gang tilbage her, så hvis man vil have Google tegninger, så skal man ind her under mere og mere, og så kan man se, at der er rigtig, rigtig mange forskellige muligheder for apps ind under Google, og her der ligger for eksempel den, der hedder Google tegninger. Men den anden facilitet, vi skulle prøve at kigge lidt på, den ligger her, den hedder Google Analyse, og den er jeg åbnet herover. Og hvis man vil lave en analyse, altså et spørgeskema, så kan man trykke på nyt her, og så navngiver man lige sin formular med, hvad den nu skal hedde. Og så er der nogle forskellige muligheder for, hvordan man kan stille sit spørgsmål.
og dem kan man vælge herover. Så man kan stille spørgsmål, som kræver et kort svar eller et længere svar. Det kan være multiple choice, og det betyder, at det er, hvor der kun er hvor man kun kan afkrydse et sted. Der er afkrydsningsfelter, det vil sige, at man kan vælge flere forskellige muligheder. Man kan indsætte en rullemenu. Man kan lave en lineær skala, hvor man sådan kan graduere, hvor tilfreds man er med noget. Man kan lave et multiple choice gitter. Det betyder bare, at det ikke står på en lang liste, men i et gitter. Og man kan også vælge, at det man skal angive er en dato eller et tidspunkt. Ind under selve spørgsmålet her har man også mulighed for at indsætte et billede, hvis det der skal svares på, det har noget med et billede at gøre. Og så kan man ellers indtaste sine svarmuligheder her. Hvis nu jeg for eksempel skriver her, så kunne min svarmulighed, så kunne det måske være multiple choice, og så kunne svarmulighed 1 her være ja, og så kunne vi jo have svarmulighed her, som kunne være nej. Og man kan se, man kan også tilføje sådan en mulighed her, der hedder andet, hvis nu man havde et eller andet spørgsmål, hvor man også kunne sige andet. Så kan man også vælge her, om det spørgsmål skal udfyldes, eller det bare kan udfyldes. Så når man har offentliggjort sit spørgeskema, så kommer det til at blive markeret, om det er et spørgsmål, som skal udfyldes eller kan udfyldes. Og så trykker man ellers herover, hvis man vil have det næste spørgsmål, og det kunne være, at det var en anden type. Det kunne være, at det var afkrydsningsfelter, og så udfylder man sådan set de spørgsmål, man godt vil have med i sit spørgeskema. Når man er færdig med det, så kan man bruge sådan en heroppe, der hedder vis eksempel, og nu prøver jeg lige at vise en, som jeg har lavet tidligere, som er lidt længere. Det er den her, der hedder test. Så der er lavet nogle forskellige spørgsmål her, og efterfølgende kan man jo selvfølgelig også trykke på spørgsmålet, og så kan man gå ind og ændre det, hvis man skulle have flere muligheder, eller der var nogle af mulighederne, der skulle stryges, så kan man hele tiden gå ind her og ændre i de forskellige. Jeg har lavet nogle spørgsmål her, som er af nogle forskellige typer, og hvis jeg trykker på vis eksempel heroppe, så kan man se, hvordan det kommer til at se ud for dem, der skal udfylde det. Og her der kan man se, der er sådan en lille rød stjerne, som betyder påkrævet, det vil sige, at man skal altså svare på det her spørgsmål. Så her var der sådan en multiple choice. I den her, der var der sådan en rullemenu, det vil sige, der vælger man så et af de her ting hernede. Man kan se heroppe i den her multiple choice, der kan man kun vælge den ene af dem. Så hvis jeg vælger at flytte den, så slettes den automatisk i det andet. Det her, det var den, der hedder afkrydsningsfelter, og det betyder, der kan jeg vælge nogle forskellige muligheder. Det her, det var muligheden, at der skulle komme et kort svar, og så har jeg faktisk også indsat et billede her med mit spørgsmål. Det her, det var den her lineære skala, hvor man kan angive, hvor tilfreds man er med at være startet på Marselisborg. I den her, hvornår har du fødselsdag, der kommer der en kalender frem, når man trykker ned. Og hernede, der kan man indtaste et tidspunkt, hvornår man nu står op om morgenen, og så sender man, hvis nu man var en, der har udfyldt skemaet. Men her i den her, der kan man i hvert fald lige se, hvordan ens skema er kommet til at se ud, og hvis der nu var noget, man ikke var tilfreds med, så kan man altså redigere den igen. Når man er færdig med hele sit spørgeskema, så trykker man på send, og der kan man så vælge enten at sende linket her til de bestemte personer, man godt vil have, der skal svare på spørgeskemaet, det vil sige, så skriver man deres mailadresser ind. Man kan også vælge at få et link, som man så bare sender, at folk skal trykke på, og så kommer de ind og udfylder formularen. Og sådan et link her kan man faktisk også integrere på en hjemmeside, hvis man havde brug for det. Nu har jeg prøvet at offentliggøre det her lille spørgeskema, og så har jeg fået nogle svar ind. Der er en, der har svaret her. Så når man nu har fået svar ind på sit spørgeskema, nu er der kun en, der har svaret her, men så får man hele oversigten herover, hvad der er svaret på de forskellige spørgsmål her. Og det er lidt alt efter, hvad det er for en spørgsmålstype, så kommer svarene på lidt forskellige måder. Så her har man en oversigt over hele undersøgelsen, og så kan man også gå ind og trykke individuelt, og så kan man simpelthen, nu er der kun et svar her, derfor står der en af en, men hvis nu der stod nogle flere, så har man mulighed for at bladre igennem de enkelte svar. Man kan også printe det hele ud,
Man kan også vælge at få det hele ind i et regneark. Og hvis jeg trykker her på regneark, så kan man se, at så får man det ind og ligge i sådan et Google Sheets, og her er der jo kun et svar, men ellers så vil svarene komme til at ligge hernede af. Så prøv at eksperimentere lidt med at oprette for eksempel et Google Docs, og del det med nogle af de andre elever, som sidder i den samme workshop, og se, at de kan skrive ind i det samme dokument. Prøv at oprette en eller anden form for spørgeskema, og få det offentliggjort, og prøv at få nogle svar ind. Så det var workshop 5 om Google-faciliteter.